Og det der er så en live-reportage fra Marienlyst Produktionsskole, hvor en elev har stillet sig ud på vejen og har krævet, at en vandpyt er hendes andedam. Så er det sådan til at vaske. Nej, det er ved at blive en helt sygdom. Nu er det ved at 2, der er ved at være ander her. Med andedam. Jeg tror, det er 2 hunder. Men vær god på vejen. Det er meget farligt derude. Jeg filmer stadigvæk. Jeg skal ikke være på. Jeg skal af være på. Og det er så, nu vi filmer en live reportage af